Det, der sker lige nu, det er, at bag mig står min redaktørs unger. De vil klippe mit hår. Det her er den stærkeste chili, vi har kunnet opspore i København. Derovre, der sidder deres korshold ved et klaver og skal til at spille for evigt. Jeg har fået stødarmbånd på, ja. Fordi det manglede også bare. Så har vi Jojo, som vil vise, at hun havde musik A-niveau. Jeg kan ikke synge, han skal spille klaver. Så har vi fanget Umut med tømmermænd. Nå, men vi tager lige et lille forspil. Ej, ikke for langt. Memory, your lamplight is burning holes. Recover the damage, bring it all home. Follow the bliss, just like a summer song. Please stay there forever. Try to remember, come home. Kom så! For evigt, måske for evigt, skal vi sammen samme vej. Og når I lå samme vej. Og så kommer Umut ind. Tag en flæsk, smid den på brædpanden. Kom en liter vand i med tuspiske salt. Og sorte peber og laurbærblade. Simmel den nu i ovnen. 200 grader. Kom så! For evigt, sprød flæsk for evigt, skal vi spise tysk sovs. Og skal vi spise et sprødt svin, skal temperaturen op. Sprød flæsk for evigt i din tykke krop. Sammen, samme vej. Og når i morgen får øjne, og natten hviler sig, skal vi for evigt, måske den samme vej. Skal vi for evigt, måske den samme vej. Det var flot.